Det kan være svært at være indvandrer i Danmark i dag. Vi lever nemlig i et samfund, hvor det er blevet så stor del af vores hverdag at have fordomme om ting, vi ikke kender og forstår. Vi er taget ind til Aarhus i dag for at finde ud af, hvad danskernes holdning er til folk med anden etnisk baggrund. Den måde racismen viser sig på har ændret sig meget igennem årene. Før i tiden var de sorte mere undertrykte, og man talte mere om racisme. Mod i dag er racismen mere indirekte. Vi vil nu interviewe nogle folk og høre, hvad deres mening er til racisme og indvandrere i Danmark. Hvad er din holdning til indvandrere i Danmark? Jeg synes, at de er velkommen, så længe de gør noget ud af at integrere sig og prøve på at få et arbejde osv. Jeg synes, vi får for mange. Min holdning det er, at hvis de kommer, så skal de lave noget. De skal ikke bare nasse på det danske samfund. Jeg synes, vi skal hjælpe dem, fordi vi er bare sådan racistiske pikhoveder, som ikke gider at tage imod dem. Synes du, at indvandrere de skal integreres i sådan lokale samfund, eller synes du bare, de skal blive ude i ghettoerne? Jeg synes, de skal integreres, fordi at hvis de bliver ude i ghettoerne, så kan de godt føle sig socialt udskudt, og det kommer der aldrig noget godt ud af. Hvad tror du, der kommer ud af det? Eventuelle terrorister. Jeg vil sige, de hører til ude i ghettoerne. Ja, ghetto. Nej, de skal integreres i det danske samfund og arbejde ligesom danskere. Hvis det er, man vælger at placere befolkningsgrupper steder for sig selv, så er det klart, så vil der også blive den her kæmpe forskel. De må godt blive integreret, men de skal leve efter vores regler. Vi skal ikke leve efter deres. De kommer til os og får hjælp. Det, jeg kunne være bange for, det er, hvis at de lige pludselig kommer alt for meget i overtal i forhold til os danskere, og så deres kultur bliver den styrende del af Danmark. Hvordan ville du så have det, hvis alle dine naboer og sådan noget, de var indvandrere? Vil du have det fint med det? Ved du hvad, jeg behandler dem, som vi skal behandle mennesker. Det vil jeg have det helt fint med, fordi de er lige så meget mennesker som os andre, og vi har lov til at bo sammen med dem. Det vil jeg ikke have det særlig godt med. Så vil jeg føle mig fremme i mit eget land. Det vil jeg nok ikke være så glad for. Vidste du godt, at indvandrere på nogle punkter er mere kriminelle end os danskere? Ja, det vidste jeg. Jeg vidste godt, at hvis du kigger overordnet på statistikkerne i forhold til den kriminalitet, der bliver lavet, så er der jo ingen tvivl om, at der bliver lavet mest kriminalitet for os danskere. Men hvis du ser procentvis på det, så er der jo ingen tvivl om, at de er overrepræsenteret. Det tror jeg ikke på. Det er de, ja. Nej, det vidste jeg faktisk ikke. Det ser du ikke som noget problem, eller hvad? Jo, jeg ser det som et problem, men jeg synes også selv, at vi bærer noget af skylden. Vidt jeg er informeret, så vidt det man tilbyder indvandrere, når de kommer til Danmark, det er, at de får 3 ugers gratis danskkursus. Og altså, dansk er rimelig svært sprog at lære, så hvis det er det, man kan tilbyde en person, og så sige, nu skal du stå på egne ben og gå ud og finde et job, det synes jeg er urealistisk. Det har jeg ikke nogen holdning til. Jeg synes, laver de noget kriminalitet, så skal de ud af landet. Jeg synes, at det er ærgerligt, fordi at der er også en masse gode indvandrere. Hvad er din holdning til racisme? Jeg synes ikke, at det er i orden. Jamen, fordi at der skal jo være plads til alle, lige meget hvem du er, hvordan du ser ud. Jeg synes, at det er primitivt at være racist, og jeg synes også, at det er primitivt at skære folk over en kam. Altså for mig er et menneske et menneske. Man skal opføre sig ordentligt over for andre mennesker, uanset hvor de kommer fra. Man synes, at de er forfærdelige og sådan noget. Skal man holde det for sig selv? Jeg vil ikke være racist, men de skal indordne sig under vores forhold, så må de gerne være her. Tror du, at medierne de er med til at påvirke, hvordan du ser på folk med anden etnisk baggrund? For det finder jeg ud af selv. Men de kan godt være der over for andre. Nej, ikke nok. Jeg arbejder selv i mediebranchen, så jeg er ret bevidst om, hvad medier kan gøre. Medierne, det er jo en privat virksomhed tit og ofte, og de skal også kigge på, hvad der sælger bedst, og sælger historier om indvandrere, der laver kriminalitet bedre, end at en eller anden dansker har gjort et eller andet. Bander af unge danske indvandrere forbereder sig på en krig om magten med hårde våben. Carlos Dabas står i dag frem og fortæller, hvorfor der er spændinger i Odense. Vi tager overordentligt godt imod fremmede, og lige meget hvor godt vi tager imod folk, så er problemet jo, at der er for mange i Danmark med muslimsk baggrund. Og Liberal Alliance er klar til at lave stramninger på udlændingeområdet.
Altså på nogle områder, der er vi simpelthen alt for forskellige. Jeg skal lige høre den statement. Der er for mange i Danmark med muslimsk baggrund. Ja, det er det, der er problemet. Vi har lavet en kort voxpop med folk med anden etnisk baggrund, for at få deres take på vores emne og få deres meninger. Synes du, at der er racisme i Danmark? Ja, det kommer så lige an på, hvorhen det er, men det oplever man tit, ja. Nej, synes jeg ikke, der er specielt. At det ikke kun det med tørklæde, det er også bare, altså hvis man ser lidt anderledes ud, for eksempel somalier, eller jeg har i hvert fald oplevet, at der var en, der begyndte at snakke grimt til en, på grund af, at hun så lidt anderledes ud. Du har aldrig nogensinde følt dig krænket på grund af din etniske baggrund her i Danmark? Nej, jeg synes ikke, det er grund til en krænkelse. Jeg synes bare, at der er plads i alle. Men altså den måde, folk kigger på en, når man kommer gående, for eksempel med tørklæde, eller hvis man ser lidt anderledes ud, end hvad I gør. Altså jeg vil ikke sige, at jeg har oplevet det så meget, men jeg kender nogen, der har. Ja, altså jeg har en veninde, som stod ved busstopstedet, så begyndte folk med at sige fucking perker og sådan. Synes du, at vi i Danmark er gode nok til at integrere folk med anden etnicitet? Ja, det synes jeg. Jeg synes, at der er blevet kommet mange ting. For eksempel ude i Brabrand, der er sådan noget, der hedder Ung for Ung, hvor jeg synes, de arbejder rigtig godt med det. Prøver at få de her etniske danskere ud i samfundet. Ja, det synes jeg i hvert fald. Det er lidt for godt med penge. Man får det bare penge, og uden man gør noget med det, så det er det der problem med integration i Danmark. Det er klart, når man får noget, hvorfor skal man så integrere sig? Tror du, at politikerne her i Danmark går over stregen i forhold til racisme? Ja, det synes jeg. Altså, for eksempel Inger Støjberg, der synes jeg lige, hendes kommentarer nogle gange kan godt være lidt for voldsomme. Ja. Så jo. Indimellem. Men jeg synes, at det skal have plads i den diskussion også. Nogle gange kan det godt gå langt over stregen, men ja. Der er højt til loften. Der er plads i alle. Vi skal altid lære at respektere hinanden, så er der plads i alle. Og vi kan godt være sammen alle sammen. Det kan vi det. Vi vil lave et eksperiment, som skal vise, hvordan folk herinde i Aarhus reagerer over for etnisk danske og folk med en anden etnisk baggrund. Den første del af eksperimentet går ud på, at Signe som etnisk dansker skal spørge nogle personer om vej til Bruuns Galleri, og så vil vi se, om de vil hjælpe hende. Og skulle jeg lige spørge om noget? Ja. Ved du, hvor Bruuns Galleri ligger? Det ligger sådan. Undskyld, må jeg lige spørge om noget? Ja, ved I, hvor Bruuns Galleri ligger? Ja, det nemmeste er faktisk at gå hen på strået. Undskyld, må jeg lige spørge om noget? Ved du, hvor Bruuns Galleri ligger? Ja, det ved jeg godt. Der er jo lidt langt op. Ja, hvad er ret? Undskyld, må jeg lige spørge om noget? Ja. Ved du, hvor Bruuns Galleri ligger henne? Det er langt op. I den første del af eksperimentet var det alle, vi spurgte, der gerne ville hjælpe Signe på vej til Bruuns Galleri. Men nu har vi klædt Signe ud som en muslim, og så vil vi se på, om folk stadig vil hjælpe hende med at finde vej. Ved du, hvor Bruuns Galleri ligger? Ja. Det gør jeg. Har du tid til lige at hjælpe mig? Ja. Ved du, hvor Bruuns Galleri ligger? Ja. Det er, hvis du fylder strøget. Skal vi lige spørge om noget? Så som en lille follow-up på vores skjulte kamera, så blev vi faktisk meget overrasket over, hvor venlige folk var til at hjælpe. Der var dog et par blikke i mængden, som ikke var gode, og som vi også så en enkelt hændelse, der ikke var så rar for Signe her i burka. Men udover det var det faktisk en overraskende god oplevelse. Ja, det er så afslutningen på vores korte minidokumentar her. Vi håber, at I lærte noget og synes, det var spændende. Det hjælper i hvert fald også rigtig meget med at få et bedre take på racisme i Danmark. Men vi håber, I nød det. Tak fordi I så med.